Velkommen til Tast Dating, hvor det er let at finde kærligheden. Hej, jeg er Oscar, og i dag skal jeg fortælle dig om en utrolig app på markedet. Er du lei af åbler gennem profiler, som ret og slet ikke passer din energi? Tast Dating, din plads for nye bekendtskaber. Mød interessante mennesker fra hele verden. Med støtte for et 131 sprog, er det enklere end nogen gang at koble sig sammen. Udforsk-sektionen, udforsk nye profiler og start en samtale med bare nogle få klik. Profilverificering kommunicerer med ægte mennesker med tryghed og personværn. Ubegrænsede video- og lydsamtaler, koble dig med hvem du vil, hvor du end er. Super likes, spotlight and business mode, fremhæv profilen din og tiltræk mere opmærksomhed. Enten du leder efter en uformel date eller et seriøst forhold, er Tast Dating her for dig. Lag en profil, svar på nogle interessante spørgsmål og lad vores smarte system gøre magien. Glem de ubehagelige første datoene og sig ja til meningsfulde forhold. Udforsk mennesker i dit nærområde ved hjælp af geolokation. Søg gennem nøje udvalgte forslag og start samtaler uden anstrengelse. Sikkerhed først. Alle profiler kan blive verificeret, og dataene dine er altid beskyttet. Bliv med i Tast Dating-fællesskabet i dag og begynn rejsen mod at finde din sjæleven. Kærligheden er bare et klik under. Lad os ned Tast Dating nu på Google Play Store og Huawei App Gallery.